Goddag og velkommen tilbage. Det er så onsdag den 11. nu. 11. september. Klokken er 5:10. Så jeg lukker lige skærmen her lige for at spare. Jeg har simpelthen fundet ud af den sidste jeg spillede. Den er Finn and the Swirly Swirly Spin. Så vi simpelthen nået til den her. Og nu må vi se, nok, det var godt nok en stor skærm her. Den hedder så Rainbow Ridges. Og må lige rykke. Yes, jeg har lyd på. Det har jeg. Yes, må vi lige rykke. Den fylder så hele skærmen, det er der nogen, der gør. Yes, det er så, hvad er det? Vi har 1000 saldoen til at sige, vi skal have 10. Det er 100 spænd. Yes, jeg vil lige skrive det ned, så det er nok god idé, at jeg har en kuglepen. Men når jeg er ved at uploade del 293 over 42%. Jeg er stadig en del bagud, men det går da fremad. Jeg har fået mig op, og det synes som om mit internet kører sådan bedre i dag, så det er godt nok. Yes, jeg vil lige skrive, jeg har lavet en status. Det er hvad der ligger på SD-kortet. Så to, video nummer to, den hedder Rainbow. Yes, Rainbow Riches R-I-C H-S. Yes, det er gratis demo. Jeg gør det for sjov skyld. Jeg er pensionist, og jeg skal have min data gå, og jeg har ikke rigtig nogen penge, og nu laver jeg så det her, så jeg gider ikke sidde og spille et game hele dagen af Euro Truck, eller sidde til Netflix hele dagen. Nu synes jeg, det her er sjovt, så yes, vi er optaget 2 minutter, jeg vil lige lukke, det vil sige, yes, den er 15:12, og yes, 15:25 skal vi tænke på, og lad os lige se noget information. Rainbow Riches, der er Wilds, og så er der en Road to Riches, så er der alt det der. Der er Wilds, Rainbow, og det er sådan lidt ældre, det er sådan en middelmåde lige nu ved at give den. Jeg har det der pointsystem fra 0 til 10, hvor 5 er middel, så det vil jeg ikke bare give den 5'er lige nu. Jeg tror, det er sådan lidt ældre en. Lad os komme i gang her. Hvis der er autospin på, det går jeg der ud fra. Spin, auto. Ja, det er sådan en lidt ældre. Det er så nogen kan så godt være lavet 2016. Kun 3 år siden. Det undrer man sig over. Det ser ud som om, det er 10 år gammel eller sådan noget. Ej, den her er en sådan middelmåde en. Så jeg ved ikke engang, om der var noget bonusspil på den her. Nå, der er der lidt animation. Det var der. Okay, det trækker op det der. Det trækker op, det er da meget sjovt. Det er sådan en stil. Jeg ved ikke, hvornår man taber. Det gør man, når man rammer det hvide der, tror jeg. Okay, det er 5. Hvis man rammer ind i de 2. Det er 4. Så nu tæller det rigtig meget. Hvis man får 6 der, så er det 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det gjorde man så ikke 15 gange. Ej, det trækker op det der. Ej, det er en 5'er med en pil op, 5,5. Men den er lidt overmiddel 5,5 pil op, det er ikke sådan. Det trækker lidt op det der bonusspil.
Men jeg er ikke herinde for at karaktergive spillere, så jeg er ikke nogen ekspert i online spilautomater. Jeg gør det, fordi jeg synes, de er sjove, mange af dem. Og jeg gør det også for at få min tid til at gå også. Så nu er jeg i gang med at lave det her. Så yes, jeg er så nok den eneste YouTuber i Danmark, der har lavet så mange videoer om online spilautomater. Jeg ved ikke, om der kommer nogen, der vil lave 500 videoer om det. Så. Men jeg har altså kun set 120 her igennem, og der er altså over 300 tilbage. Så. Jeg er kun en fjerdedel igennem. Jeg er under 30% igennem det her, men der er ved at være en tredjedel igennem, som på dage. Så jeg ved ikke, hvor lang tid jeg fortsætter med det her, så, men nu er jeg jo i gang med at uploade og alt det der. Så. Det har også noget at gøre med mit upload. Hvis mit upload driller mig, og det tager 2-3 timer på hver del, så kan jeg altså ikke få særlig meget loadet op. Men ved du, lige denne her tror jeg bare lige holder til til lidt over 10 minutter der. Så har vi prøvet det. Jeg har set bonusspillet. Så det er jo sjovere, hvis jeg kommer 10-12 spilautomater igennem på 10-12-14 minutter. Jeg bare har 3-4 stykker, hvor jeg sidder og flere timer. Så jeg synes bare, vi lige laver den her 10 minutter. Og så går vi simpelthen videre til næste dag. Den er altså ikke, den er bare sådan en ny bog lidt, den er ikke noget. Det er ikke en, jeg har siddet lyst til at kigge på en time eller to. Se nummer autospin. Yes, jeg synes at vi skal have 100 spin på den. Der har kun haft 50 spin på den, så. Men jeg kommer nok ikke rigtigt til at ske mere nu. Det var sådan det. Skærm, så er jeg klar til at slukke. Nej, jeg kommer ikke til at lave en video af den her Rainbow Riches. Det er bare, jeg skal bare lave 10 minutter, så. En middelmådig spilopsmagen, og så er der det der bonusspil trækker lidt op. Det kunne da være meget sjovt, så man vinder, man kan vinde op til 200 der. Det gør man nok ikke, men man kan. Jeg kan ikke huske, hvad det er med uløst. Det er måske tre af de der hoveder der. Har den simpelthen opbrudt. Ved du hvad? Giv den lige et minut mere. Så. Den har opbrudt autospin for det der. Jeg synes, skulle sige, at det var det. Det var sådan en middelmåde, lidt over en pil. 5 pil op, 5 eller en halv. Så det er ikke noget.
Nu har vi prøvet, og nu har jeg optaget den. Yes, lad os gå videre til den næste her. Og cut.